Januar er indbegrebet af slankekur, sjap og nedtur. Men bare rolig, der er nogen, der har det værre end dig. Zulu serverer den syge cocktail af katastrofale film med monsterangreb, korsfæstninger, bizarre damer og andre frygteligheder, der overgår en hver januarkrise. Hver mandag til lørdag kan du se film med folk, der har det meget værre end dig. I aften kan du se Manden med jernmasken. Det er 20:45.